Så hvor mange skridt skal man egentlig gå for at tabe sig? Og det er meget forskelligt. Jeg vil sige, at skridt, det er noget, der er vigtigt i et vægttab. Måske faktisk det vigtigste, hvad angår et vægttab, det er den her generelle bevægelse. Hvis du søger på Google, hvor mange skridt skal du gå om dagen, så kommer tallet 10.000 selvfølgelig frem. Og der står også noget omkring, at når du kommer op på allerede 7.500 skridt om dagen, jamen så vil effekten af de her skridt flade ud. Det skal siges, at når vi snakker om vægttab, og det gør vi primært på den her kanal, det er derfor, du ser den her video, det er fordi, du gerne vil tabe dig, jamen så er det rigtig vigtigt, at vi skelner lidt omkring, hvad er vægttab og hvad er sundhed. Og lige nu, der er dit mål at tabe dig. Det er derfor, du ser den her video. Så sundhed for dig er lidt en anden prioritet, lad os kalde det, i første omgang. Vi skal først lige tabe os, og så kan vi begynde at tænke på de sundhedsmæssige fordele. Så det er fuldstændig ligegyldigt, hvor mange skridt, der er anbefalet. Det har slet ikke noget at gøre med din case. Du skal se på 2 ting, og de her 2 ting, det er også det, jeg prøver ligesom at bruge i min coachingforløb. Det er, at vi skal kigge på din vægt, fordi det er sådan den bedste indikator på, taber du dig, eller taber du dig ikke. Og så skal vi kigge på, hvor mange skridt du går. Så det med vægten, det er sådan, nogen kan egentlig synes, det er lidt grænseoverskridende at veje sig selv, og det er til en anden video. Men hvis du har muligheden for det, så vil jeg helt klart anbefale, at du begynder at tage din morgenvejning og notere din morgenvejning. Så lad os bare sige her, at du noterer 100 kilo ind hver, eller den første dag, du begynder på det her. Og det, som er vigtigt her i forhold til skridt, det er, du kan jo cykle i skole, du kan have et arbejde, hvor det ikke måske er muligt for dig at tælle skridt. Og der kan være mange ting og mange måder, man kan tælle skridt på. Jeg anbefaler, at man bruger sin telefon. Den har vi de fleste af os på os. Et ur er også fint nok. Jeg tror efter en del erfaring i vægttabsbranchen, at jeg vil sige, at mobiltelefonen inde på sundhedsappen, det er det mest nøjagtige i forhold til skridt. Og det er egentlig i og for sig også lige meget, fordi min pointe er, det handler ikke om, hvor mange skridt du går. Det handler om, hvor mange skridt du går nu, og så at du bare skal gå mere. Fordi hvis din vægt, den generelt hopper et sted mellem 100 og lad os sige 105 kilo, og det har den gjort de sidste års tid, og du har svært ved at break through her med et vægttab, så er det vigtigste for dig det er egentlig at kigge på, jamen, hvor mange skridt går du i løbet af dagen. Lad os sige, at du noterer dine skridt hver dag, og du går et sted mellem 5.000 og 6.000 skridt om dagen. Hvis så det her tal her, 5.000 til 600, det er det, der gør, at din vægt, den sådan stagnerer. Du er stagneret på 100 kilo, du kan ikke komme under. Så det, jeg vil anbefale, det er, at først og fremmest, så vil jeg lave en vejning her de næste 7 dage, og så vil jeg finde ud af, okay, hvad er gennemsnittet hernede. Så vil du finde ud af, at gennemsnittet det er et eller andet fuldstændig mærkeligt tal, så det kunne være 5.575 skridt om dagen i gennemsnit. Og det her tal, det er ret vigtigt for dig. Dit gennemsnit i løbet af 7 dage, det er ret vigtigt. Så det her tal, det skal du så bare have op. Fordi hvis din vægt, den stagnerer her, det vil sige, den kører også til at være gennemsnit på 100 kilo. Det er nok ret vildt, hvis du har et gennemsnit på 7 dage på 100 kilo. Men lad os bare sige, at det var tilfældet. Så vil det sige, at du går 5.575 skridt, og din vægt den er 100 kilo. Det jeg så vil anbefale som det allerførste i et vægttab, det er, at du siger, jamen jeg skal egentlig bare have fokus på at gå 1.000 skridt mere om dagen, så at dit gennemsnit ugen efter, jamen det hedder 6.575. Og det er ligegyldigt, om du cykler, om du har et arbejde, hvor du ikke har din telefon på sig, fordi den ting er jo egentlig rimelig konstant. Den måde, du kommer på arbejde på, det du arbejder med hver uge, det er egentlig konstant, så selvfølgelig vil der være dage, hvor du går mere, der vil være dage, hvor du går mindre, hvor du ikke kan track dine skridt. Men alt det her, det er egentlig ligegyldigt, fordi så længe du bare har et gennemsnit, der stiger lige så stille, så vil i de fleste tilfælde, så vil vægten også falde. Jeg håber, det giver rigtig god mening. Det er den her metode, jeg går til det på med mange af mine klienter, og ofte så er det her med skridt, og hvordan man ligesom kan balancere det i sit liv, det er ofte det, der skal til, for at vi rent faktisk taber os. Og så behøver vi faktisk ikke gøre ret meget mere. Den bedste kur til dig, når du skal tabe dig, det er, noter dine skridt, noter din vægt samtidig, se, hvordan responderer du din vægt, når du så øger din skridt, og i de fleste tilfælde, så vil din vægt falde.
Det, der er en ekstra fordel ved skridt, når vi nu lige er i gang, det er, at, skridt, det forbrænder energi, så man kan faktisk skrive det sådan, at lad os skrive et minustal her, og så lad os skrive, energi. Sådan rent kaloriemæssigt, så forbrænder det, energi, og det er jo egentlig fint, så energi ned i forhold til kalorier. Den positive ting, udover at det forbrænder kalorier, det er på den anden side, så, øger det faktisk også dit, humør. Så i nogle tilfælde, så kunne jeg godt finde på at sige, at det faktisk også booster din energi, samtidig med, at det, tager energi fra dig. Så du bliver både mere frisk, for det meste i hvert fald, ved de her små gåture, som jeg vil anbefale, og så, forbrænder det også kalorier. Så det er en win-win situation med skridt, og det vil jeg, for alt i verden, starte ud med i et vægttab, i stedet for at, prøve en eller anden vanvittig kur.